velkommen til Vigotid. Ja, det er jo første afsnit, og i det her afsnit skal vi høre om børns rettigheder. Og derfor vil jeg gerne lige have, at Nikolaj kommer herind. Ja, han er lidt mærkelig. Godt. Læg dig ned. Godt. Nikolaj er det, man kalder en flittig dreng. Han laver alle sine lektier, gør alt, hvad læreren siger. Vi skal have fået ham til at blive til en slem dreng. Og nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Blive til en slem dreng. En slem dreng! Godt. Nikolaj, rejs dig. Godt. Vil du her med og fra denne dag lave lektier? Vil du gå ned og smadre de mælkebøtter? Vis mig det! Jo, tak! Godt, det var bare det, jeg skulle bruge dig til. Godt. Som I kan se, har Nikolaj lige fået et vredsproblem. Ja. Og så sådan får jeres børn til at blive mongoler. Så bare lige et lille tip. Og så vil jeg faktisk også fortælle om den nye skolereform. Ja, den nye skolereform, det er jo sådan noget kedelig bras med tysk fra 5. klasse, engelsk fra 1. klasse. Så kan vi vælge valgfri fra 7. klasse. I hvert fald her i Køge på Asgård skole. Godt. Det var lidt om den nye skolereform. Så skal vi have lidt om børns rettigheder. Fordi synes I, at det er okay, at de fucking lærere bestemmer så meget? Nej! Så nu siger I til jeres lærer, at hun skal sætte jer ned. Og så er det jer, der underviser. Og det gør I næste gang I møder jeres lærer. Gør det helst i skoletiden, fordi i fritiden er hun ikke så glad for det. Godt. Det var lidt om, hvad I skulle gøre, men nu har vi et lille barn, som hedder Nikolaj. Som, ja, det var mongolen fra før. Nu leger vi, at jeg er en lærer. Hvad skulle du gøre, hvis jeg er en lærer? Ja! Flot, flot! Flot! Og tak for hjælpen! Og det skal jeg gøre, når jeg møder jeres lærer. Jeg er bare en elev. Bare roligt. Okay. Skræd ud! Jo, tak. Og jeg ved ikke, hvad skal vi mere tale om? Skal vi tale om mælkebøtter for eksempel? Der er en masse kedelige ting i mælkebøtter. For eksempel farver. Jeg hader farver. Og det er endda gul. Så når jeg møder mælkebøtter, gør sådan her. Og det var alt, hvad vi havde for den her gang. Vi ses i næste uge til Vigotid!